Martin var deroppe og snakke med ham. Vi har en lille gave til jer. Ja. Nu har jeg været rundt på skolen og kigge, og vi håber, I har fået et rigtig godt indtryk af skolen. Og at I kan se nødvendigheden af, at den er her. Og at det er nødvendigt, at vi har en så god faglig hverdag, som vi overhovedet kan få. Det har vi ikke i øjeblikket. Vi lider enormt meget under den her omstillingsproces. For meget hverdagen går med struktur og forandringer. Den fjerner al progression og sammenhæng, fordi vi kan simpelthen ikke arbejde fremadrettet, sådan som det er nu. Og det er et stort problem, fordi alle, der er her, fordi de er dybt engagerede i at være her på skolen. Vi har lavet det her i dag for at gøre opmærksom og lave opråb om, at vi vil gerne sikre, at den her skole spytter sådan nogen som os ud, der er så dygtige som overhovedet muligt. Vi vil gerne ud og vælte det her arbejdsmarked. Det er det, vi vil. Vi vil gerne ud og virkelig arbejde. Det her, det er rektor søges. Det er rektor. Vi vil have en rektor, som får arbejdsro. Hvordan man nu vender eller drejer det. Så handler det om, at vi skal have et hårdt pumpende hjerte indad til, der banker for ideologi og pumper noget ideologi ind i designfaget. Det handler ikke om omstilling eller struktur eller globaliseringsrapporter eller hvad ved jeg. En masse buzzwords, der bliver smidt rundt. Det handler om, at vi har en faglig hverdag, som virkelig fungerer. Vi har plads og tid til at eksperimentere. Vi kan få en masse vejledning med nogle lærere, som er nogle gode kræfter. Der er sindssygt mange gode kræfter på den her skole. Vi misser hele tiden hinanden, fordi folk skal til møder eller omstillelser, eller hvad ved jeg. Eller bliver sparet væk. Det er selvfølgelig også et problem. Men vi kan arbejde, vi kan forsøge at arbejde med det, vi har, og vi kan arbejde fremad, og det er det, vi vil. Vi vil bare gerne have, at vi får noget fokus indad til på den her skole. Det er det, der er vildt vigtigt. Det er det, vi siger med det her. Så den er twistet, den her. Den handler om, vi vil have et fokus indad til på skolen. Vi vil have fokus på designfagligheden. Vi vil have mulighed for, at vores rektor kan træde karakter for arbejde på den her skole, og ikke ude i verden. Og om det er. Jeg vil gerne i tillegg si at rektor søkes, og om det er deg, Justa, som er vår nye rektor, eller om det er en annen, det må tiden vise, men poenget er, vi trenger en rektor som kan vise at designskolen er bra utad, men også innad. Vi har et lille pamflet til jer her, som jeg hermed vil overrække. Værsgo. Ja. Du får også. Tak skal du have. Den der, og så var der til også. Jeg fryser af. Det der er på den her, det er, der er et par ord om det, de ord, vi har sendt ud til alle de studerende i dag, som ligesom klart tilkendegiver vores ord med i dag og vores sag. Det er et opråb, det skal tages meget seriøst, fordi vi mener det meget alvorligt. Det er også en lille historie om, at skolen igennem de sidste 6 år har været i den her proces, og der er faktisk ikke sket noget. Og det er derfor, vi siger noget til nu. Det er derfor, vi har sat et billede på den første side, det siger 2001, som er et tomt billede af en tom tegnesal. Er det noget, man kender? Ja! Og så har vi et billede fra 2006, hvor det er nøjagtigt det samme billede fra en lige så tom tegnesal, taget midt på dagen. Og så har I historien om vores ord for i dag. Og jeg har selvfølgelig sammen med ministeren lyttet grundigt til det, I har sagt i dag, og jeg skal gøre alt, hvad jeg kan,
for i skolerådet sammen med jer at følge op på det her. Så mange tak. Vi arbejder videre og fortsætter. Men før vi applauderer det, så er det vigtigt, at skolerådet, det handler om et par mennesker, som sitter der og holder møter. Men skolen, det handler om, at du har en følelse af, hvordan det er at gå på skolen, og engagerer dig på et helt andet niveau, end du har engageret dig tidligere. Det handler om os, som står her. Ja, det vil jeg gerne diskutere med jer med. Glem skolerådet, og tænk på Danmarks Designskole. Jamen, jeg tænker på Danmarks Designskole hele tiden, og jeg vil gerne diskutere det her med jer helt konkret. Ja. Tak for i dag. Godt arrangement! Yeah!